Så YouTube, i dag der vil vi en lille æble challenge vi har fået ud af min fætter, om hvor hurtigt vi kan spise et æble. Og der kommer tid på, og vi kører nu. Nej, jeg bliver færdig. Fuck, det er koldt. Ja, du bare kære. Når man hele vejen rundt, så skal man kaste det. Lørke. Du har skruet det hele vejen rundt for helvede. Okay. Jeg spiser et æble på 58,96 sekunder. Altså bare hele vejen rundt. Lærke spiser et æble på 1 minut og 18,07 sekunder. Så vi er rimelig tæt. Nå. Men så vil vi sige tak for at I så med. Og så husk at smide et like. Næste kommer til at handle om trampolin. Næste kommer nok til at handle om et eller andet shit. Jeg ved det ikke. Nå, vi ses. Hej.